til Radio Fyns sommerredaktion her midt på torvet i Ærøskøbing. Udsendelsen i dag kommer blandt andet til at handle om ærøsk lune. Det var en meget fin sommeraften for mange år siden her ved molen i Ærøskøbing. Ærøskøbings store gamle sejlskibsreder, sejlmager Svane, stod og nød den vidunderlige udsigt ud over det sydfynske øhav. Det vil sige, at han nød den gennem træmmerne i sit plankeværk, for han var ikke så høj, at han ragede op over med andet end sin gråhårede isse. Der ville skæbnen af byens borgmesterfrue komme forbi på aftentur for også at nyde målen. Og da hun ser Svanes gråhårede isse, tager hun fejl og går hen og klapper ham på hovedet og kvidrer. Næh, sikke en sød lille missekat, hvorpå det tørt lyder ud mellem træmmerne i plankeværket. Nå, denne gang er det nu en svane. Et eksempel på Ærølunen fortalt af Jørgen Svare, direktør for dampskibsselskabet Ærø, og vi skal høre mere til Jørgen Svare senere i programmet. Programmet handler om ærøsk mentalitet, om ærøsk temperament, og også om ærøsk påholdenhed, eller sparsommelighed, om man vil. En typisk ærøsk ting, det er måske en inddeling af vi 30.000, der går rundt på Ærø i de her dage. En inddeling, vi hørte nede på sladderbænken på havnen i går. Der er for det første de rigtige ærøboere. Det er dem, der er født og vokset op her og har aner tilbage flere hundrede år i tiden. Så er der flygtningene. Det er alle tilflytterne, der er kommet herover og blevet fastboende. Og endelig så er der alle os andre. Vi turister, som kun er her for en kort bemærkning. Flygtning, turist eller ej. Et sted, vi alle mødes, det er på Maries Bodega på Landbogården. Marie på Landbogården her i Ærøskøbing er kendt over det ganske Fyn, ikke kun her i Ærø. Og Marie, du driver også værtshus på en helt speciel måde. Hvis der er nogen, du ikke kan lide, hvad gør du så? Ja, så giver jeg dem en 10 kroner, og så kan de gå hen på et andet værtshus og købe deres øl. Ja, det er fordi, der skal være særlig hyggeligt her. Jamen, det er det da. Vi har en egen atmosfære her. Det er dus med alle mennesker. Og de kan selv gå og hente deres barer, hvis de vil have nogen, for det er jo ikke altid, jeg gider at servere. Hvornår begyndte du på Landbogården? For 36 år, 19 dage og 14 timer siden. Det kan du udenad? Ja, det kan jeg, for jeg kom den 1. juli 46. Hvordan fandt du på at slå dig ned her? Ja, fordi min mand blev syg, og så måtte jeg jo tjene pengene, og det har jeg gjort. Jeg er måske millionær i dag, men det betyder ikke noget, jeg er arbejdskvinde alligevel. Ja, for jeg ved, du har et helt specielt forhold til dine kunder her. Ved højtiderne, der inviterer du dem simpelthen ud på et andet værtshus. Jamen, det gør jeg da. Og jeg er ikke så glad for at give en omgang. Hvis jeg går ned på Føne, så koster det bare et par tusind, men det gør heller ikke noget. Jeg har jo kun en datter og et barnebarn, og de behøver jo ikke mere end det, jeg har. Du har slet ikke nogen grund til at drive det i dag, men du kan måske slet ikke undvære det. Nej, herregud, jeg får 1200 om måneden i pension, og jeg er jo bare sammen i kvinde. Ja, jeg er 68 år gammel, og om sommeren der arbejder jeg fra klokken 7 om morgenen til klokken 12 om natten. Næsten uden pauser? Uden pauser, ja. Jeg har middagslukningen i 2 timer. Og der er på besked om fra min læge, at jeg skal holde en pause. Og du er helt alene om det? Jeg er helt alene. Jeg har en dame, der kommer og gør restaurationen ren om morgenen, og jeg har håndpoleret af glas, jeg laver det hele selv. Hvordan kan du holde til det? Ja, det vil tiden jo vise. Jeg håber, jeg kan holde det på øje nu. Du er også husejer her i Ærøskøbing. Ja, jeg har 2 huse her i byen, der er lejet ud, og de er samtidig nervøse for at blive sagt op. Men så siger jeg til dem, jeg er ikke som de andre, jeg er noget for mig selv. På land på gården, der vil jeg vandre, til den dag, jeg siger farvel. Du vil blive her på Landbogården. Ja, jeg er gået ind, og jeg vil bæres ud. Ja, så er vi tilbage på torvet i Ærøskøbing, og her vil vi nu swinge med Svendborg Swingband. Jazzband er det jo. Det er et 3 år gammelt orkester med unge musikere. Det er Søren Christiansen, og så er der 2, der hedder Jesper Andersen, Søren Bøje, Ulf Starup, Lars Lavendt og Jakob Wolf. Og de er fra Rødkøbing, Svendborg og Ærøskøbing. Og de spiller nu Bourbon Street Parade.
En rigtig ærebo, det er Jørgen Svare. Alle hans forfædre har sejlet, så hvad er mere naturligt end at høre Jørgen Svare fortælle en skipperhistorie? Ja, æreboerne har jo kommet vidt omkring. Og marstallerne havde en speciel fart, der gik til en brasiliansk by, der her Rio Grande do Sul. Denne by ligger et stykke op ad en flod, og var vanskelig at besejle, fordi der ved udmundingen af floden var en undersøisk barre, som gjorde, at der skulle et vist højvande til, for at man kunne komme op på floden og op til byen. Det skete, at man måtte ligge og vente uden for denne barre i mange dage. Og det skete også en gang for et større marstalskib, at det måtte ligge og vente på højvandet der. Og det blev søndag, og skiberen sad hen i sin kahyt, andægtig, da det banker på døren og indtræder en af matroserne og spørger fromt skipper, skal vi det holde gudstjeneste, skipper? Jo, det synes han da var en god idé, så de fik salmebøgerne frem over Bibelen, og de sang et par salmer, og skipper læste et stykke af teksten og bad en bøn, og så sang de et par salmer, og da det var slut, så tog skipper romflasken ud af skabet og skænkede et par ordentlige hiverter, og så ønskede han ellers god søndag. Og det var matrosen jo evigt godt tilfreds med den gudstjeneste. Men de lovede om min sanden også næste søndag, og da den øvrige besætning, nu har jeg hørt om det gode traktement, så troppede hele besætningen op næste søndag formiddag hos skipper og sagde, hør skipper, skal vi da holde gudstjeneste? Jo, det kan jo da godt, sagde skipperen, så han fik jo salmen på og Bibelen frem, og ritualet gentog sig. Indtil sidste salme var sungen, så sagde skipper, så god søndag, mande. Så stod de der med lidt lange ansigter, og så sagde de, var der det noget med sådan en lille en? Nej, sagde skipper, det er ikke hver søndag, vi har altergang. Ja, Jørgen Svare, den her historie, hvad handler den egentlig om? Siger den noget om en ærebo? Den handler om en ærebo, der var snuttig, som vi siger herovre. Hvad betyder det? Altså uregnende. Og lidt påholdende også, og det har marstalskiberen jo altid fået skyld for. Det er egentlig synd for dem fra Ærøskøbing. De er jo dobbelt så slemme, hvad det angik. Det der med at være påholdende, det er nok en del af den ærøske karakter. Altså, man har gerne ville have noget på kistebunden, noget at stå imod med, og det er jo sikkert oplært gennem generationer i den usikre tilværelse, man havde som søens folk, hvor et skib hurtigt kunne gå væk, hvor formuen kunne være tabt, hvor forsørgeren ikke mindre kunne være forsvunden for bestandig, og hvor altså det var godt at have noget i baghånden. Der er noget med, at der er temmelig mange penge i de ærøske sparekasser. Ja, det er ganske naturligt. Det ene affører det andet. Der står vel sådan noget som 185 millioner i de ærøske sparekasser. Og det vil nok svare til, at hver ærebo bliver født med 20.000 i sparekassen. Det var sådan, at en af øens sparekasser var så velhævende et år, at den betalte det halve af kommuneskatten for sognens beboere. Ja, på havnen på en bænk bag Store Karl Christians fiskehandel, der ordnes verdenssituationen her i Ærøskøbing. Og det er ikke fisk, Karl Christian han sælger mest af i det der mundre lag, som vi nu skal stifte lidt nærmere bekendtskab med. De tager et smut ned på havnen. Så kommer Ramon Rasmussen ikke, og mellemgieren bager hernede, og det sker ganske tit. Ja, hvad med sådan en som Hugo, der kommer et andet sted fra? Ja, han skulle være over. Han drikker alle vores bær, når han kommer herover. Herovre fra Odense. Over ved Kakkelong i Hui. Hugo, er det svært at blive accepteret, når man kommer fra fastlandet eller en lidt større ø? Ja, det har jeg hørt gennem mange år. Men da jeg kom her for 10 år siden, der startede jeg faktisk hernede ved den foranværende fisker Kurt Svare og hans kone Emily. Og hvordan og hvorledes jeg kom ind i hele spillet til år, det kan jeg faktisk ikke huske. Men det er den pragtfuldste plet i hele Danmark at komme over til de gutter, som jeg hygger mig med, har lært at kende igennem årene. Ejgil, Raimund, Jørgen Lykke, Knud Post og sidst men ikke mindst Marie op på Landbogården. Det er lykken. Og derfor der har jeg kommet gennem 10 år. Jeg kommer både vinter og sommer.
Er der noget om, at øboere, de er lidt specielle? De er meget specielle. Indtil man lærer dem at kende, så er det også pragtfulde mennesker. Er det rigtigt, Helge? Ja, de er specielle. Men det skal de være, jo. Det er det, vi lever af. Det hygger jeg på en anden måde herovre? Ja, det tror jeg. Ja, nu i kraft af, at jeg kører det, kommer andre steder. Jeg har aldrig fundet en plet, der er så hyggelig som Ærø i hvert fald. Det er helt sikkert. Det kan du selv se, jo. Og vi sidder og snakker lige før du lukker op for det der. Og det går jo bare, jo. Michael, du tager sådan til herfra? Ja, det gør jeg, for det er mit levevej, det er jo sømand jo. Så vi kan jo ikke gå herhjemme altid, uden at man skal ud og tjene nogle penge jo, for det er jo et dyrt bekendtskab at se hernede på bænken ved havnen jo. Det er ligesom om Raymond og alle de andre, de har jo en masse lim i lommerne. De er sådan lidt vanskelige at få pungen op af. Så må vi andre jo sådan ud og tjene lidt, hvor de sætter lidt mere løs jo. Så må vi jo sådan væk en 10-12 måneder i gangen. Men du vender altid tilbage? Det gør jeg, det vil jeg altid gøre, for der findes ikke fantastiske og flottere og smukkere plet end vores lille ø Ærø. Og du har været på alle verdenshave? Det har jeg snart mange gange, så det er altså en fornøjelse og en glæde at komme hjem og køre op på Lille Risebakke eller Holdebakke og sætte og kigge ud over øen og nyde det. Det er altså simpelthen bare, det kan ikke beskrives, det skal opleves, det skal ses. For altså det er simpelthen så fantastisk. Og jeg vil altid vende tilbage, jeg vil altid rejse ud. Og det er klart, når man er sømand, skal man jo afsted, men jeg vil altid vende tilbage til vores lille ø. Men man skal altså også være kendt og accepteret herovre for overhovedet at have det sådan rart med kammersuger, der kommer ind i det, ikke? Jo, men det bliver det da også jo. De skal jo bare... altså de der flygtninge, der kommer herover ved Bo her, de skal altså bare indordne sig under vores forhold. Det er ikke os, der skal indordne sig under deres. Og det bliver de nødt til at acceptere, for ellers så kan de få en enkelt billet væk fra øen igen, så vil vi ikke have dem her. Ja, så springer vi tilbage på torvet i Ærøskøbing. Og her har vi Tove Kjærbo, en kendt og kær stemme fra Ærø, forfatter og foredragsholder. Ja, du har jo netop haft 40 års jubilæum i radioen som foredragsholder. Og du er vel også ved at blive en gammel pige? Ja, jeg er vist det, der hedder naturaliseret ærøbo. Det vil sige, at jeg har været her så længe, blandt andet gået i skole her, at jeg selv føler mig som ærøbo. Og jeg tror da også, at de fleste ærøboer betragter mig som sådan. Indtil jeg siger eller gør noget, de ikke synes om. Noget, der strider mod de uskrevne love i det her lille samfund, ja, så er det tydeligt, at jeg ikke er ærøbo, at jeg ikke har ærøsk blod i årene. Og derfor siger jeg tit til de fremmede, der har fået stillinger her, og som kommer ned og beklager sig lidt til mig, de føler sig usikre her. De ved ikke, hvordan de skal te sig rigtigt. Så siger jeg, jamen man skal lære at bo på Ærø. Man skal lære at være ærøbo. Man skal lære, at hvor jævne, rare og gæstfri ærøboerne ind er, så vil de aldrig røre en finger for at forsvare en. De er mestre i at blande sig udenom. Er man derimod syg, er de hjælpsomheden selv. Der var noget med, at din far han fik en sådan lidt skæv entré herovre. Ja, han gjorde jo sit livs største dumhed her i Ærøskøbing. Han var kunstner og kom herover i 1916, fordi min mor og mine 2 søskende var døde. Og så i sin sorg kunne han ikke blive i Kerteminde, hvor vi boede. Så kom han herover og lagde sig ind i et hus, og han var ikke den, der gik ud på gader og stræder og talte med folk. Han var reserveret, han var genert, han ville være alene med sine problemer, ikke alene sin sorg, men problemet med at skulle opdrage en lille pige alene, mig, og problemerne med at være en fattig kunstner, der flyttede et sted hen, hvor han ikke var kendt. Og derfor kunne han slet ikke tage ærøboernes interesse for hans liv og hans hus og hans hjem. Han påstod, at de stod og kiggede ind i hans vinduer for at konstatere, om han dog havde ordentlige møbler. Mange mente, at vi måtte da nok ligge på gulvet og sove på sække, for vi kunne umuligt have rigtige senge. De stod og skyggede for øjnene for rigtigt at se.
Og det kunne far altså ikke tage, da der var gået nogle dage. Og så var der altså, han bare så fuldstændig fjollet. Han skrev et stort skilt og satte på vinduet, og på dette skilt stod der, tag næsen væk. Og hele min skoletid her, der har jeg altså måtte lide under det forfærdelige skilt. Hver gang mine skolekammerater var sure på mig, så sagde de, jamen du er heller ikke rigtig klog med den far, hvor han skriver sådan noget i vinduerne. Og da min datter 35 år senere kom i skole her, så kom hun hjem grædende den allerførste dag og sagde, jeg går altså ikke i skole i morgen, for de siger morfar var sindssyg, og satte et stort skilt op i vinduet, hvorpå der stod, hold kæft og skrubbe af. Igennem 3 generationer blev det husket. Ja tak. Vi vender tilbage til Tove Kjærbro. Svendborg Sund Jazzband med nummeret Chimes Blues.
Bodil Thomsen købte sammen med sin mand for 10 år siden et hus her midt i Ærøskøbing. Bodil Thomsen bor normalt i Næsby og ferierer herovre. Hvordan gik det til, at de købte jeres hus, Bodil? Vi læste i en avis om Snaregade i Marstal, og som var gået over til at blive næsten en helt turistgade. Og vi tænkte på, at det kunne være meget sjovt at komme over til Ærø, for den har vi aldrig været over at se. Så vi tog herover og var i Marstal og kørte så herop og parkerede heroppe ved Godsetorvet, hvor der var et skilt i Hans Simmens hus, som viste, at huset var til salg. Vi gik så ned på havnen og ringede, og vi kunne komme op og se det, og vi faldt for huset omgående. Og købte det lige med det samme? Og købte det næsten lige med det samme, ja. Så vi har haft det siden 1972. Og vi er faldet vældig godt til herovre. For jeg synes, Ærøboerne, de er meget flinke. Flinke er de andet? De er hjælpsomme, og de har... Når de kommer, så har de altid travlt. De har så travlt. Men de har dog altid tid til at snakke om en lille en. Ja, jeg er gået ud til publikum sammen med Tove Kjærbo, og det er for at vise publikum et flag. Det er et flag med 3 striber, farvestriber. Den første er gul, og så er det grønt, og så er det rødt. Ved du, hvilken nation, der har det flag? Det er Ærø. Hvor finder man ud af sådan noget der? Fordi det er jo ikke almindeligt kendt. Nej, jeg tror jo også, det var et italiensk flag eller noget i den retning. Men så kom der en meget rød brandbil, som slet ikke så spor italiensk ud. Farne ned gennem en af gaderne, den havde det flag på. Så tænkte jeg, at det havde jo nok noget at gøre med Ærø. Og det er da fuldstændig korrekt, ikke Tove Kjærbo? Det er ikke det, som de fleste turister tror, noget af turistchefen har hittet på for at være morsom. Det er et meget gammelt flag. Det er stiftet af hertug Christian, som ejede Ærø fra 1622 til 33, da han døde. Han har indstiftet det flag udelukkende til Ærø. Og de 3 vandrette striber, den gule, og den som er den øverste, og den nederste, som er den røde, det er hertugernes farver. Den røde er blodet, livet. Og den midterste er Ærøs bølgende marker, den er altså grøn. Altså gul, grøn og rød. Og nu ser man den jo mange steder. Forretningerne har den, og flager med den, og man ser det på de små lystsejlerne. Man ser det som mærkater på bilerne. Man kan få det til mærkater på breve. Og ude i Marstal har de som en skorsten, en privat skorsten, der er malet i de farver, ligesom også visse dampskibsselskaber har den malet på deres skorstene. Det er de ærøske farver. Ja, hvad betyder det egentlig? Altså, hvorfor har man det flag? Hvorfor man har det? Ja, det var jo rimeligt, at Ærø havde et flag, når det var på, man kan næsten sige, private hænder. Det var jo altså den holstenske hertug Christian, der ejede øen. Og så synes han, den skulle have et flag. Det var ikke, jeg tror ikke, det var en begyndelse løsrivelsesaktion. Men jeg synes jo, det er meget morsomt. Og så vil jeg da også med det samme fortælle, at vi har et andet flag, som vi er helt alene om, nemlig et regentflag. Og det startede med Christian den 9., som vi giver ærøboerne en gave, fordi de altid havde været loyale over mod Danmark, trods det de hørte til Slesvig-Holsten og Slesvigsk Amt. Og så ville han give dem en gave, og det var et Dannebrog med hans navnetræk inde i korset. Så døde han kort tid efter, og det var meget uheldigt. Men man skyndte sig byrådet og henvendte sig til den næste konge og spørge, om han havde noget imod det, at de fik et flag med hans initialer, og det havde han da ikke. Og sådan er det så fortsat, og i øjeblikket har vi altså Margrethe den anden flag, og det var jo ude for det nye rådhus, når majestæten har fødselsdag og de 3 prinser. Tak skal du have. Tove Kjærbos historie lyder helt sandfærdig. Den, vi skal høre nu, det kan man vist nærmest kaldes for en skipperløgn, ikke Jørgen Svare? Det kan man vist roligt. Det var en af byens bedste fortællere, en af vores ældre søfolk fra sejlskibenes tid, der fortalte, hvordan han var kommet ind på en bæverding i Hamburg i de store sejlskibes tid, sammen med mange andre søfolk. Og vi havde jo fået nogle ansatser
mange gevæsener, og så kommer der en stor niggertamp hen til mig og begynder at prale af, at han svømmer bedre end nogen anden. Nu i parentes bemærket, så kunne sejlskibstidens søfolk ikke svømme, de ville ikke kunne svømme. Så gik det stærkere, hvis der skete noget. Men han pralede altså gevaldigt denne nigger, og det kunne sømanden fra Ærøskøbing ikke have siddende på sig. Så han sagde til ham, vi mødes i morgen på stranden ved Hamborg, så skal jeg nok vise dig, hvem der svømmer bedst. Og det gjorde de så, som aftalt. De mødtes næste morgen, niggeren i strivret badedragt. Og hvem ser han komme derhenne i strandkanten? Sømanden fra Ærøskøbing, belæsset med ølankre og pølser hængende ned af skuldrene og med store oste under armen og smør og jeg ved ikke hvad. Og den arme nigger så forbavset på ham og sagde, hvad skal det der betyde? Ja, sagde sømanden fra Ærøskøbing, jeg skal sige dig, det er sådan, når jeg svømmer, så svømmer jeg gerne nu af gangen, og så er jeg nødt til at have provianten med. Så løb niggeren. Og med den historie sluttede den 3. udsendelse fra Ærøskøbing. Den 4. og sidste kommer i aften klokken